Du står nu og kigger ud over Vesthavnen, der fra senmiddelalderen har været byens havn. Senmiddelalderens store kokker var dybtgående skibe og kunne ikke ligge til ved den oprindelige kaj neden for højbyen. Derfor blev den nye skibsbro bygget her, hvor fjorden var dybere. Det betød, at alle skibe anløb uden for den middelalderlige købstad, og varer måtte lastes om og transporteres op til byen. Herude øst for Kalundborg Slot og den middelalderlige by lå fra gammel tid en landsby eller et fiskerleje kaldet Kordel. Grundene i landsbyen blev nu udstykket til strandgrunde, og mange af Kalundborgs købmænd købte en sådan grund, hvor handelsvarer, både til import og eksport, kunne opmagasineres. Først efter at Kalundborg Slot var revet ned i forbindelse med svenskekrigene, blev der de to byer lagt sammen til en købstad i 1660, og byens handelscentrum blev permanent flyttet til de nuværende Kordelgade.